lige herovre på den anden side, der ligger Schackenborg Slot. Men herude foran, der er de ved at gøre klar til den store Kim Larsen koncert i aften. De håber selvfølgelig, at der kommer en masse af de royale gæster. Og kongehuset har i hvert fald fået omkring 500 billetter. Så må der ikke blive lidt royal stjernestøv over Kim Larsen koncert her i Møgeltønder i aften.